Godt, i dag skal vi lige prøve at hoppe nogle tricks igennem, så det gør jeg lige. Som I kan se, så nåede jeg kun 2 tricks, men det var også fordi min lillebror kom ud, og han må ikke lige være med på videoen, så det er han heller ikke. Så det kan være, at jeg fortsætter i morgen. Det bliver helt sikkert en part 2. Det ved jeg ikke lige, men jeg lover, at der nok skal komme en part 2 ud af min hopspring et eller andet. Skriv en kommentar, om jeg var god til det, eller om jeg skal øve mig lidt på mine tricks. Skriv det endelig i kommentaren, og smid endelig et kæmpe stort like og subscribe. Please, det vil gøre mig sindssygt glad, og så kan der helt sikkert også komme flere videoer ud. Jeg er ikke så god til det lige for tiden, men det skal jeg nok komme til. Så please subscribe, og please like. Please. Jeg kom lige til at bytte rundt, men please like, please subscribe. I har mit hjerte, hvis I gør det.